Det virker. Se, vi har lavet det. Det virkede i ret lang tid. Shit, vanvittigt. Det er mest random video nogensinde, vi bare film. Altså, hende her, hvad hedder din YouTube-kanal? Det kan jeg faktisk ikke huske. Nå, vi kan lave link i beskrivelsen. Ja, og jeg ligger også der. Ja, hun har også lavet link. Nok ind og slet nogle videoer efter det her. Køkkenrulle. Vi har ikke noget køkkenrulle. Har vi ikke noget køkkenrulle? Har vi ikke? Kunne man være mere fattig? Vi prøver igen. Jamen, jeg taler om os alle sammen. Nej, den er alt for... Nej, den er god. Den er allerede gået stykker. Ja, det virkede ikke. Lad os prøve igen. Nå jo, vi prøver med flasken. Flasken? Ej, det er for meget vand. Der skal du bare være. Nu når de sparer på køkkenrullen. Nej, den skal have med. Nej, vi laver ikke det med flasken. Jo, flasken. Nej, vi putter sgu da ikke sæbe i. Jeg ser den virker. Nej. Hvad laver du? Hvorfor putter du sæbe i? Okay, det er rigeligt, men det satisfying. Jeg tror ret. Altså, hvis vi rører rundt, så vil det være endnu mere satisfying. Okay, så putter du... Nej, Elliot, nej. Vigtigt, fordi jeg elsker duften af sæbe. Elliot, læg den der kniv. Okay. Please. Lad os se. Lad være med at hive det ned. Lad være med at hive det ned i det løb. Nej, det er sådan, du gør. Nej. Det bliver nej. Det bliver ja. Okay. Det gik for lang tid. Okay. Altså, det der, Elliot, kan du lige tage det igen? Kan du lade den skrue med flasken? Det er jo heller ikke Lars. Alt det, du bliver ansat til. Prøv at dobbelt, som Osvald sagde. Ja, nu prøver vi at dobbelt. Det kan faktisk måske være det. Det er papir og vand, det her. Det er lidt spild, men det... Uæh, hvad sagde jeg, mand? Alle sammen. Alle sammen. Der er vand i. Der er vand i. Wow. Ej, hvor vildt. Det så jeg ikke. Er I klar? Må jeg gerne med til at lave tryllekunst? Hvad skal jeg kalde den her video? Hvad skal jeg kalde den her video? Kaos i Ja, køkkenet. hvad skal jeg Eksperiment. Kan du lade os nu på med det? Eksperiment. Skal vi ikke lege det der med, man skal ikke hælde for meget vand? Også kan vi ikke lige prøve det? Nej, Ikke lige nu. Og så skal vi to ikke prøve. Nej, men det bliver optaget. Du ved ikke, om vi optager, ikke Elliot? Nå. Ikke Elliot? Nej, du skal... Her, Marie. Wow. Ej, der skal mere i. Jamen, jeg kan ikke... Det er sådan de der slow motion satisfying. Nå, nu prøver vi. Kønnen. Oh shit. Det var den forkerte vej. Nej, Osvald, vi skal bruge den her. Vi skal bruge det her. Ja, sådan her. Nej, men jeg tror ikke, vi behøver at dobbelt på dobbelt til flasken. den her. Så bare den. Og så bagved den op. Okay, den er jo fast. Men det er derfor, vi skal gøre det her. Hul. Kan vi komme med Osvald? Dobbelt? Eller... Nej. Lidt okay, hvis du filmer. Her! Vi bruger en toiletrulle bare lige. Jeg gider ikke filme vand, så jeg presser bare. Nej. Hvad laver du? Jeg vil presse indtil Nej, vandet du skal ikke kommer. presse. Jamen altså, det er for det vand i. Pres. Godt. Nej! Ja, Jamen for hjørne, altså. Benny, prøv lige at filme. Prøv lige at slukke den her video. Hvorfor? Sluk den. Hvorfor skal vi slukke? Prøv at slukke. Sluk den! Nå, vi Og så på ses. slow-mo. Hvad det, I laver? Vi ses, guys. Og så gå over her. Hvad det, I laver? What? Så lad den filme. Satisfying. Okay. Ej, det synes jeg faktisk Okay, lad os se. Det var lige slow motion med Emilie. Ja. Jeg synes, at det er... Ej, det... Ja, vi prøver at filme det. Okay. Skal jeg gøre det? Jeg skal lige se min slow-mo video. Hvad er det, I laver? Meget
spændende. Slow motion. Vil du se slow motion? Vi ses! Hvis du vil ses. Vil du se slow motion? Vi ses alle sammen. Jeg håber, det var hyggeligt at se alt det her med vandeksperimenterne. Ja, god dag til jer. Bye bye. Hej hej.